Vi sidder her på Frederiksberg Rådhus, og jeg sidder med Anja Krogh Svane, og du er leder af Center for Integration. Og vores emne i dag, det er netop omkring ukrainske flygtninge, fordrevne fra krigen i Ukraine. Danmark har modtaget en del siden sidste år, da Rusland invaderede Ukraine, og millioner af folk er blevet fordrevne, både internt i Ukraine og mange er ude af Ukraine. Og netop her i Danmark, hvor der er i hvert fald der knap 40.000, tror jeg nu, og der er også kommet til Frederiksberg Kommune. Så vores samtale i dag, den er lidt omkring, hvordan var det dengang, og hvordan er det gået? Ja, det var jo en særlig situation. Man kan sige, normalvis, når Danmark modtager flygtninge, så har vi jo et asylsystem, hvor flygtninge kommer til, og hvor der er sådan et, hvad kan man sige, et introduktionsprogram. Det vil sige, at det både her bliver man både udredet lægeligt, man får også talt med Røde Kors, og man finder ud af, hvor man skal bo osv. Og så overtager kommunerne på et tidspunkt ansvaret for de flygtninge, når de bliver kommunefordelt, som også sker fra statens side. Men så der vil tit være gået en måned eller to, hvor man rent faktisk er landet i Danmark, har fået de mest almindelige informationer, ligesom man har fundet ud af, hvad er det for nogle mennesker, vi har fået, er de traumatiseret, hvad er de flygtet fra osv. Og det vil kommunerne have information. Da Ukraine blev invaderet, skete der jo det, som vi alle sammen med gru så til, at det var helt forfærdeligt, og de flygtede ud, og de begyndte med det samme. Der var rigtig mange, også danskere, der stod med åbne arme i forhold til at hjælpe. Vi fik arrangeret busser i private regier og så videre, og fik taget ukrainerne med til Danmark blandt andet. Og derfor kom de meget hurtigt til Danmark, og det der skete, det var, at de med det samme kom ud i kommunerne. Og fordi at vi jo alle sammen var så forfærdet over det, der skete, så skete der også meget hurtigt det, at både politikere og private Frederiksberg-borgere sagde, vi vil også gerne hjælpe, selvom vi hverken har lovgivningen eller i øvrigt vores eget asylsystem, vil vi gerne hjælpe. Så derfor, før vi overhovedet havde nogen som helst lovgivning på Frederiksberg, havde vi sagt ja til, at vi gerne ville huse og tage imod nogle flygtninge. Vi havde så Center for Integration, som var blevet lavet i forbindelse med, at vi modtog syrer, men som jo har arbejdet rigtig meget med at få syrer på arbejdsmarkedet, og så ude i og få dem boligplaceret og få dem videre ud i boliger. Vi havde egentlig ikke så mange tilbage, fordi de fleste syrer var kommet i arbejde, men vi havde beholdt et lille Center for Integration. De stod så klar til at hjælpe og simpelthen tog imod ved busser, hvor de her flygtninge kom med deres kufferter, deres børn, deres kaniner, deres hunde, deres katte og hvad de ellers kom. Og så fik vi lavet en aftale med et hotel, Cabin, som var rigtig gode til at åbne dørene og fik lavet nogle ret billige aftaler, og så tog vi simpelthen imod dem der. Og så meget hurtigt fik vi Solbjerg, som vi kalder det, en flygtningelokation, altså hvor der kan bo ret mange flygtninge, hvor vi havde haft syrerne boende, fik vi genlejet, og så fik vi dem herover at bo. Og så skulle vi jo sådan set finde ud af alt derfra, fordi de ikke havde været igennem asylsystemet. Så det var alt fra, at vi skulle finde ud af, hvordan får de mad, fordi vi kunne ikke give dem penge. Vi havde ikke lovgivningen endnu til at hjælpe dem, så vores plejehjem lavede mad til dem, og vi tog selvfølgelig imod dem og prøvede at få dem i gang i Danmark så godt som muligt. Så de første par måneder var noget kaotiske, både på Frederiksberg, men jo i hele Danmark, i alle landets kommuner, for det var det samme alle steder. Så vi talte selvfølgelig også på kryds og tværs af kommuner, hvordan gør I det de andre steder, hvordan kan vi lettest muligt hjælpe de her mennesker. Og så var der jo ellers et ret stort netværk også på Frederiksberg, både af frivillige, som kom og hjalp os med at få samlet senge. Det var jo alt fra, at vi også gik ud og samlede senge, så de kunne sove på Solbjerg med deres børn. Og der var der mange frivillige Frederiksberg-borgere, som også hjalp til. Vi havde en frivillighedsgruppe, der hed Solbjerggruppen, fra da syrerne kom, som også straks gik i gang med at mobilisere frivillige kræfter til at hjælpe os. Så jeg synes egentlig, fra politikere til Frederiksberg borgere trak alle ligesom i arbejdstøjet og sagde, nu lærer vi lovgivning, og så hjælper vi de mennesker, der er kommet hertil.
Så det var sådan de første par måneder. Så fik vi det, der hed særloven, som regeringen jo så hurtigt, eller Folketinget hurtigt fik vedtaget, til at, at vi fik noget lovgivning at stå på, så vi kunne give dem dels en ydelse, så de selv kunne begynde at købe deres mad og håndtere det, og så kommunerne også kunne få refusion for noget af den bolig, hvad kan man sige, udgift, som vi har, som jo i nogle kommuner er højere end måske landkommuner i Jylland. Så der kunne vi begynde at arbejde også med at få lejet flere boliger. Der var også vores egne Frederiksberg Boligfonde og så videre gik sammen også og fandt nogle boliger til os. Men vi fandt også et gammelt plejehjem, som vi havde rømmet, som vi så satte i stand til, der kunne bo ukrainer. Så der gik vi ind i en anden fase, kan man sige, hvor vi lige pludselig stod på noget lovgivning. Det har stadig været meget særligt, fordi at fra de ukrainske flygtninge kommer, så er de, kommer de til asylcentrene, men kommunerne skal kunne boligplacere dem og sætte gang i alt omkring dem inden for 4 dage. Her vil vi typisk med andre typer af flygtninge have de her måneder til at kan begynde at forberede. Så det har jo presset os både i forhold til, at vi meget hurtigt skal modtage mange, og vi ved kun 4 dage inden de kommer, hvor mange er det af gangen, og hvad er det for nogen? Er det med børn, eller er det ældre osv.? Så alt foregår også her i et meget hurtigt tempo. Så det har stadig haft det her akut præg, men pludselig havde vi nogle ting, vi kunne begynde, og altså noget lovgivning, vi kunne stå på. Og så er der ligesom sket et nyt, kan man sige, en fase 3 i det her efter det første år, som jo også er sket i befolkningen generelt, og det syn, vi har på krigen, det er, at nu går vi fra, at vi troede, det var nogle måneder, måske at det her det kom til at stå på, til at vi begynder at se, at det her det bliver måske noget mere langvarigt. Og det er vi jo triste over på det ukrainske folks vegne. Men det gør jo selvfølgelig også, at det er en anden måde, vi skal arbejde som offentlig myndighed med de borgere på. Vi har stadig særloven, som giver dem en opholdsgrundlag, som er noget mildere, kan man sige, end for øvrige flygtninge, fordi særloven er noget særligt. Men det er klart, at vi har derefter fået meget fokus på integrationsdelen, altså at få ukrainerne i arbejde, få børnene integreret i institutioner og i skoler osv. Så i dag har vi et andet blik og et andet arbejde omkring de ukrainske borgere, end vi havde lige i starten, fordi det er gået fra den her meget akutte fase over i, at vi havde fokus på, at det her det nok kun kom til at vare et par måneder til, at nu ser vi jo desværre en mere fastlåst situation. Netop kommunerne, som du siger, har jo hele ansvaret for integrationen, altså via integrationsloven fra 1999, altså hvor det tidligere var fordelt ud også på private organisationer. Ja. Ja, så I står jo både med bolig, job, ja, skole, ja, sundhed, altså skal sørge for, at den service, kan man sige, at den bliver tilbudt. Lige præcis. Og man kan sige, at sundhedsområdet har jo også været lidt særligt i starten, kan man sige. Havde vi jo ikke, egentlig ikke, der var jo, de havde jo ikke sundhedskort osv., så havde de havde egentlig ikke adgang til læger osv., men der er både nogle akutklinikker for asylansøgere, man kunne henvise til, men også lægerne på Frederiksberg gik ligesom sammen. Vi har et samarbejde med lægerne på Frederiksberg og stillede sig til rådighed for at hjælpe, og det var både at komme ud på flygtningecentrene, men selvfølgelig også, at de kunne komme hos dem. Blandt andet var vi jo meget bekymrede i starten for corona. Vi var ligesom vaccineret og over den del, men vi fandt jo hurtigt ud af, at det var ukrainerne ikke nødvendigvis. Og det der med, at de bor jo utroligt tæt på de her lokationer, vi har til flygtninge, så vi var bange for, at der skulle opstå nogle coronasituationer. Men der var lægerne og de her klinikker, vi har meget hurtigt til, at vi kunne få vaccineret de ukrainske flygtninge. Men så det er rigtigt, vi har skulle mobilisere rigtig mange samarbejder på en ny måde for ligesom at kunne tilbyde de services, som en Frederiksberg borger også vil have, eller øvrige flygtninge i øvrigt. Ja, så det er jo både internt i kommunen, altså jeres forskellige afdelinger har sådan intersektorielt, kan man sige, samarbejde, ja, og så er det også med eksterne. Altså, og jeg ved også, der har været mange frivillige på Frederiksberg
involveret i modtagelsen og hele den her integrationsproces. Ja, det har vi i hvert fald. Altså det er rigtigt, hvad du siger. Man kan sige, sådan på tværs af vores egne sektorer herinde har vi det, der hedder en lille taskforce. Den har fungeret på forskellige måder, men lige nu er den sådan, at der sidder repræsentanter, enten ledelsesrepræsentanter eller nøglepersoner fra de øvrige områder. Vi mødes ind til 2 gange om måneden og får koordineret på tværs, hvad der kan være. Det kan jo være alt fra, at der skal sættes boliger i stand, eller til, at der nu er en ny situation. Vi ser lige pludselig, at der kommer mange ældre, hvordan kan vi håndtere det osv. Til vores samarbejde med de frivillige, hvor der har været en rigtig stor velvilje på Frederiksberg blandt de frivillige. Det har både været enkeltpersoner, som har haft et ønske om at hjælpe, til organisationerne, alle de NGO'er, vi ser, som egentlig også har haft et lokalt ben ind, kan man sige, og hvor vi har jo som sagt, den Solbjerggruppe, der blev dannet omkring de syriske flygtninge, har været hurtigt til også at mobilisere den koordinering, der skal være, fordi det kan jo heller ikke nytte noget, at man som enkelt person bare går ud og gør noget. Der skal være en del koordinering også omkring det, og det har vi altså rigtig meget set via Solbjerggruppen, men der har også været, vi har set for eksempel et ægtepar på som egentlig er russiske, men har boet her i mange år, som har skabt de er IT-eksperter, og de har skabt et IT-netværk for de ukrainer, der bor på Frederiksberg, hvor de hurtigt kan dele informationer om stort og småt, kan man sige. Det kan både være, hvis vi skal have noget ud og orientere om et eller andet, at de hjælper med at få det ud via det, eller i øvrigt om ting, der foregår og sker rundt omkring på Frederiksberg. For det er sådan, at vi jo heldigvis også både får permanent og midlertidige private boliger, kan man sige. Så efterhånden er der også jo ukrainske flygtninge, der flytter i lejligheder osv., og så mister vi lidt kontakten med dem som myndighed. Vi har selvfølgelig e-boks, og det oplever vi dem selvfølgelig til, at de skal tjekke, men det er bare noget andet. Og det her med at have sådan en adgang via et IT-netværk, kan man sige, hvor de kan orientere hinanden og hjælpe hinanden til at forstå og også få kontakt til os, hvis der er noget. Ja, om det lyder helt klart både praktisk og nødvendigt, ikke, i de her tider, ja, at det ikke bare er fysiske mødesteder, som, ja, vi kender fra tidligere. Præcis. At det netop er kombineret med, at man har forskellige, ja, netværk på digitale netværk. Noget, vi skulle måske lige se, hvor mange ukrainske flygtninge vi taler om, og ligesom, hvordan de er fordelt. Frederiksberg har indtil videre fået fordelt 668 i dag. Det skifter jo hele tiden, fordi vi får dem med de her 4 dages varsel, så hver uge kommer der gerne nogle nye, men nu er det 668, som nogenlunde er svarende til det, vi skal modtage. Vi skal modtage lidt flere inden for de 40.000, der nu har søgt til Danmark. Men der kommer jo stadig ukrainske flygtninge. Det kommer ikke lige så hurtigt, som det gjorde i starten, men de kommer altså løbende. Så 668, og de 357 af dem er kvinder. Så har vi 110 mænd, og så har vi 191 børn. Af mændene er det jo især ældre mænd. Vi har 51, der er over 65, og også helt op i 90'erne. Fordi det er klart, at rigtig mange mænd er jo blevet tilbage og kæmper kampen der. Så rigtig mange kvinder og børn, og ellers ældre mænd. Det er ikke alle, der bor på Frederiksberg. Nogle er privat indkvarteret, der har vi omkring 56, og der er også nogen, der lige nu opholder sig i andre byer eller i Sandholmlejren, fordi de er på vej hertil. Der har vi 34, og så har vi omkring 100 stykker, som hele tiden opholder sig et eller andet sted i udlandet. Vi har ikke fuldstændig tjek på, hvor de opholder sig. De er kommunefordelt hertil, så vi skal egentlig, hvis de henvender sig, stille en bolig til rådighed og de øvrige services. Men enten er de rejst tilbage til Ukraine, eller også til andre lokationer, andre steder i Europa, måske fordi de har familie der. Men så der er også noget ude- og indpendling i forhold til dem, vi har fået fordelt på Frederiksberg. Ja. Ja, og særloven giver netop lov til, at de må rejse ud. Ikke som tidligere, hvor flygtninge de ligesom var mere stavnsbundet. Det er det. Og der har de jo 6 måneder, hvor de faktisk stadig hører til her, selvom de er udrejst. Og det er det, som særloven har givet dem lov til. Mm-hmm. Og det, de netop kommer fra en krigssituation, det er jo ikke flygtninge, der kommer fra, almindeligt, men altså fra fattigdom. Udelukkende. Det er jo folk, der kommer fra en decideret krigssituation, og den fortsætter. Så en ting er, at de er sluppet ud, og de er kommet til Danmark og til Frederiksberg, og de nu er i gang med en integrationsproces, men der er jo stadigvæk krig i Ukraine.
Så det må også, påvirke både børn og voksne i sådan en proces. Men det gør det jo helt klart, og der kan vi selvfølgelig også se et skred i, at de er ved at, hvad kan man sige, også at have det der lidt længere syn på det end i starten, hvor i starten, det vi særligt kunne mærke, det der jo er fantastisk med børn, selvom de er meget påvirket af situationen, det er klart, de bliver splittet fra deres venner osv., og også i langt hen ad vejen for deres fædre. Men det, som Frederiksberg jo også hurtigt har gjort, har været at få dem ud i institutioner og i skolerne og give dem et netværk sammen der, ligesom de har nogle netværk på de flygtningeinstitutioner, hvor de bor. De orienterer sig utrolig hurtigt i forhold til det nye lokalsamfund, de er i. Ligesom mange af dem stadig har online, altså digital kontakt til måske tidligere lærere. Der er stadig en del undervisning i deres gamle klasser, så de ser deres skolekammerater. Men de er uhyre orienteret mod deres mødre, som de er heroppe imod. Hvordan har mor det? Og kigge over på deres mor, hvordan foregår det der? Og der har kvinderne jo taget meget på sig at være møder og hjælpe hinanden med at få det til at fungere, men der er ingen tvivl om, at bekymringen den er til konstant til stede. Deres mænd, deres fædre, deres brødre er tilbage i et land, der er krigshavet, så det er klart, det vi kunne se, det var, at deres skærme, de var hele tiden tændt for at orientere sig. De var meget på ikke at ikke inddrage børnene i det, men bekymringen har hele tiden og er konstant til stede for de kvinder i forhold til, hvad foregår der derhjemme. Og det påvirker jo børnene, det er klart. Så vi har haft meget fokus på også at kunne lave den her gode hverdag, både for børn og også for kvinderne, hvor de i hvert fald ved, at de er trygge her. Ja. Hvor ser du, altså lige omkring ukrainerne, hvor ser du den største udfordring, eller de største udfordringer, sådan i den kommende tid? Altså det er klart, vi har jo haft meget fokus på arbejdsmarkedsdelen, altså at få dem ud på arbejdsmarkedet. De har selv været meget orienteret mod det. De har været rigtig gode til at komme på arbejdsmarkedet. Man kan sige, at vi har næsten alle af dem, der kan arbejde, er i arbejde på Frederiksberg, omkring 200, så det er, ja, det er ret mange. Og de har været rigtig hurtige til at komme ud på arbejdsmarkedet. De stillinger, der nogle gange var ledige, nogen havde også, har også kunne arbejde videre digitalt herfra, så de arbejder stadig i ukrainske virksomheder eller internationale virksomheder, men mere digitalt. Der, hvor vi har stødt på en barriere omkring det, det er selvfølgelig sproget. Det har været en stor hurdle for os, at en ting er selvfølgelig, de taler ukrainsk, men det her med, at mange af dem heller ikke kan engelsk. Fordi rigtig mange arbejdspladser kan man rent faktisk klare sig på engelsk. Men mange ukrainer har ikke tilegnet sig særlig gode engelskkompetencer. Så det har, de sproglige barriere har været store. Vi har været godt hjulpet i forhold til tidligere flygtningestrømme, også med de digitale muligheder, hvor apps i dag jo giver mulighed for, at du nærmest kan lave en en-til-en oversættelse. Men det er jo ikke altid, du kan bære det over i en arbejdssituation. Så sproget har været en af de store hurdles. Og så er det den usikkerhed i forhold til, skal de være her lang tid? Skal de integreres fuldstændig og blive opslugt af det danske samfund? Eller skal de hele tiden have det ben på vej tilbage til Ukraine i forhold til en genopbygning, i forhold til at få samlet deres familier? Det er jo en usikkerhed, der er for os alle sammen. Hvis vi kunne kigge ind i glaskuglen, så ville det være det letteste, fordi så kunne vi agere derefter, og ikke mindst, det kunne de jo. Så jeg tror, det er noget af det, som er rigtig, rigtig svært. Og så tror jeg lige nu også oplever, at det er vel det, at der har været et stort fokus på Ukraine, og nu begynder vi at tabe fokus på Ukraine. Lige nu har vi, kan man sige, hele krigen omkring Israel og Gaza, som gør, at Ukraine falder lidt ud for os i vores bevidsthed og i vores fokus. Og vi kan også se det bliver sværere for Zelensky at hente, hvad kan man sige, funding til krigen rundt omkring i verden. Måske ikke så meget i Danmark, men generelt. Så hele det her med, at Ukraine begynder at forsvinde fra vores fokus som noget særligt, og noget, vi står sammen om, det tror jeg også er svært for dem, fordi de har behov for, at vi holder det fokus på dem. Modtager Frederiksberg Kommune altså andre nationaliteter? Sådan i den her tid? Det gør vi fortsat. Der er stadig det her med de 500, hvad kan man sige, kvoteflygtninge, som Danmark modtager som land, men det er jo ikke mange, vi får ved siden af. Så det er sådan noget 10 om året.
Så det kan man sige, i billedet af de 600 ukrainske, er det en relativt lille andel. Og der har vi jo et, hvad kan man sige, et system for at modtage det, fordi det foregår fuldstændig efter de arbejdsgange, vi har, og den måde, vi gør det på. Mm. Har du oplevet over, hvilke nationaliteter der sådan er flest af her på Frederiksberg? Sådan, altså, vi har generelt helt tilbage fra Syrien. Det var jo rigtig mange syrere, men der kommer også en del fra Eritrea. Så det er stadig sådan fra det afrikanske kontinent, vi ser mest. Men som sagt er det jo meget, meget få. Ja. Så dem håndterer vi, og det er klart, de bor ikke. Dem sætter vi ikke på de store flygtningelokationer sammen med de ukrainske borgere. Ikke fordi de ikke vil kunne trives, men fordi vores informationsstrøm ude på de store lokationer er lettest, hvis vi kan holde det i det ukrainske, og ikke skal tænke på, at der bor mange andre nationaliteter. Så der har vi andre muligheder. Mm, ja. Om netop omkring sproget. Vi skal senere ned på sprogskolen Speak, som jeg ved, kommunen har en aftale med, hvor det så er voksne der modtager undervisning. Ja. Vi har også set med sprog ude på vores flygtningelokation. Nogen har lavet frivillig undervisning, og der har været stor opbakning til det. Og som sagt også de digitale muligheder giver rigtig meget. Og så er der børnene, de lærer det bare lynhurtigt. Sproget, det er jo det, der er fantastisk ved børn. De er simpelthen så hurtigt til at tilegne sig nyt og også tage ind der, hvor de nogle gange er. Så det er ikke, og jeg synes egentlig også, det går godt med de ukrainske øvrige borgere, altså de voksne, vi har med at lære det danske sprog, men vi har haft den der vægtning af, hvor meget skal de lære i forhold til også, at de skal ud på arbejdsmarkedet, og hvad er det vigtigste for dem at kunne der? Er det at kunne orientere sig på apps, eller er det engelsk osv.? Så det er klart, men de skal jo modtage sprogundervisning. Men mange skal jo vægte det op i forhold til, mange arbejder 37 timer, så de skal modtage sprogundervisning på andre tidspunkter. Altså det kan være om aftenen og i weekenderne, eller når de ikke arbejder i hvert fald. Så det er jo, man kan sige, det er jo også mange timer, der ligger oveni, hvor de også skal huske at være sammen med deres børn. Men de har været gode til også at hjælpe hinanden, synes vi, de ukrainske kvinder, til at passe hinandens børn, når de har skulle få det til at fungere, både med sprogundervisning og arbejde. Mm, ja, fordi og det er netop mange, altså familien er jo netop mange enlige, altså eller kvinder med børn, og manden enten ikke er der, eller er blevet tilbage. Ja, præcis. Ja. Okay. Men vi begynder også at se, og sådan er det altid, det har vi også kunne se, der opstår sådan nogle fortællinger om, hvad det er for nogle flygtningestrømme, vi får, ligesom man havde i starten med syrerne, sagde man, det var alle de veluddannede, der kom. Og når vi så ligesom så ud over det, så ser man, det er jo en hel befolkningsgruppe. Det er et udsnit af en hel befolkningsgruppe, man modtager. Og det kan vi også begynde at se med de ukrainske, fordi der er mænd, og der er ældre. Det er ikke bare én type, det er et lille udsnit af en hel befolkning, vi har modtaget. Så der er mange forskellige muligheder og tilbud, vi også skal stille op med. Det er ikke kun kvinder og børn. Nej, og det viser netop, hvor omfattende krigen er i Ukraine, at den berører alle samfundsgrupper og alle steder. Ja, ikke præcis. Bare den østlige del, der er invaderet direkte, men det er jo hele Ukraine, der er berørt af det. Ja. Så det er en god pointe. Ja. Ja. Og jo især nogle af de ældre, som er kommet herop, og som er meget påvirket af, at de nu skal afslutte deres liv her, i forhold til at måske også afslutte det, mens der foregår en krig. Det er, altså det er hjerteskærende også at opleve de mange ældre, som jo ser noget sort på den fremtid, der også er i forhold til deres land, og hvad der kommer til at ske der. Ja, men det er meget svære. Svære situationer, både dem, der er blevet tilbage, og selvfølgelig for dem, der er her. Ja. Jeg ved ikke, om du har talt sidst, om du har noget mere, du synes, du vil have med. Nej, altså jeg synes, i forhold til Frederiksberg-borgerne, jeg vil sige, at nu har jeg selv været med i hele processen, fra vi stod og tog imod ukrainerne med kufferterne, til vi holdt borgermøde, hvor jeg har aldrig oplevet borgermøde, hvor der var så stor tilslutning, og hvor Frederiksberg-borgerne simpelthen kom strømmende alle steder fra, og bare gerne ville vide, hvordan de kunne hjælpe i starten, og også hvordan de holder fast, og hvordan de virkelig har stillet op fra, som da vi skulle samle senge og kunne ringe til nogen, der kom og hjalp med op. Og samle senge, til de kom med mad, til de har lavet oplevelser for mange af de her ukrainske, både børn og kvinder, og der er blevet lavet indsamlinger af tøj. Og, altså, det har virkelig været
positivt overraskende at se, hvor meget lokalt samfund faktisk kan, når vi skal. Altså nogle gange så får vi at vide, at vi er også selv nok. Men i sådan en situation her, der vil jeg virkelig sige, at det har været sådan en positiv overraskelse midt i alt det frygtelige at se, hvor mange Frederiksberg-borgere, der bare har lagt sig selv til side og sagt, hvad kan vi gøre? Hvad kan vi hjælpe med? Jeg er klar. Og det gælder jo faktisk også altså lokale arbejdsgiver, for at sige det sådan, altså virksomheder og andre, servicebranchen på Frederiksberg, som jeg har indtryk af, altså netop har givet job til ukrainer. Ja. Vi har i forvejen et rigtig godt samarbejde, både med virksomheder på Frederiksberg, men jo også i omegnen. Og det har været det samme som med Frederiksberg-borgen, hvor de har sagt, hvad kan vi gøre? Lad os se, om vi ikke kan integrere dem. Det kan godt være, at de hverken kan dansk eller engelsk, men hvordan kan vi så ansætte for eksempel en, der kan noget, og så nogle andre sammen med, sådan at den ene kan være med til at oversætte, og vi skal have det til at fungere. Det er klart, at vi havde ikke fået ansat alle, som vi næsten har, med mindre der havde stået virksomheder klar til at tage imod den arbejdskraft, som de kommer med. Og det har en kæmpe betydning. Altså, det har en kæmpe betydning for de her, kan man sige, brækkede familier, der kommer, at de kan komme ud på arbejdsmarkedet, de kan få en følelse af at være integreret, at de kan få en løn, der kan sætte dem i stand til, og det kan både være at sende penge hjem, men selvfølgelig også at være noget for deres børn og tage den rolle på sig, den forsørgerrolle, som de også rigtig gerne vil. Så det har været den anden del af det. Det har været Frederiksberg-borgerne, og så har det været Frederiksberg-virksomhederne. Alt det her var ikke lykkes uden, det er helt sikkert. Men Anne, du skal have så mange tak for at have givet os det her overblik over hele den integrationsmodtagelse og integrationsproces. Og vi vil i kommende tid, vil vi altså her på andre interviews og gå ud og møde selvfølgelig ukrainerne selv, men også andre institutioner, som har været involveret i integrationen af ukrainer. Så mange tak. Ja, vi er glade for, at vi er tilbage.